noget, der er mega irriterende og vildt provokerende. Men hvordan kan det være, at du kom på, at du ville skrive en sang om det? Fordi jeg synes, det var sådan lidt nyt emne. Og der ikke var så mange, der havde skrevet om det. Og det var mest for sådan om venner og sådan noget, man havde skrevet om. Ja. Og når det nu er noget, alle vi kender så godt. Men altså, hvis jeg ikke husker helt forkert, så er dem, der er irriterende, det er jo din far og din mor. Og så er det din hund og dine veninder. Og hvad sagde din far og din mor og din hund og dine veninder dengang, at de hørte den her sang? Jeg tror ikke, min hund sagde noget. Nej, det var god pointe. Men de sagde, at den var god. Sagde de den? Ja. Okay. Og de synes godt, at den ligesom kunne spille. Men tror du, din mor, og far er mere irriterende end andre mødre og fædre er? Eller tror du bare, at du er den eneste, der sådan lige har skrevet en sang? Jeg tror ikke, de er mere irriterende. Jeg har faktisk mødt både din far og din mor. Din far, han står faktisk lige herovre. Og han er faktisk ikke så irriterende. Nej, kun nogle gange. Ja, ja. Nogle gange er han irriterende, men helt ærligt. Er der nogen, der har en far, der nogle gange er irriterende? Ja, tak. Det kender vi alle sammen til. Og nu synes jeg simpelthen, at vi alle sammen skal synge lidt om det. Med Caroline Selma i front. Kære seje danser, I må gerne stille jer klar. Caroline Selma stiller sig også klar. Det her er altså lidt farligt, fordi det er en af de sange, man kan vågne op midt om natten, og så kan man komme til at synge den her sang. Så held og lykke med det i nat, når I vågner, men så kan I i hvert fald øve lidt på teksten, for den kommer her.